Kalkun, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Oskar Sejrup, 16 år, angriber Brøndby 17. Oskar Sejrup, topscorer på U17-holdet. Ja. Du er brandvarm for tiden. Det er jeg. Det går meget godt i øjeblikket. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, og for at gøre det, så vil jeg egentlig gerne starte med at høre dig. Hvor kommer du fra? Hvor du vokset op hen? Jeg voksede op ude i Hvidovre, nede ved Avøre, i det område der. Ja, og egentlig boede der med mine forældre hele mit liv. Og du er... Du er 15 år og går i 9. klasse? Ja, 16 er lige fyldt. 16, undskyld. Ja, jeg ved godt, der er stor forskel på det. Ja. Men hvordan er det at være Oscar lige nu? Det er rigtig fedt at være Oscar lige nu. Der har været en lang periode med alt muligt corona og sådan nogle ting, hvor det har været lidt uvist, hvad der skulle ske, og ikke har spillet så mange kampe, men jeg synes, det er rigtig fedt i øjeblikket. Altså, det går rigtig godt for mig personligt, med en masse mål og gode præstationer, og vi kørte ud med holdet, så jeg synes, det er dejligt at opleve. Og du så opvokset videre nede omkring Avøre. Hvor gammel var det, da du startede til fodbold, og hvor startede du hen? Jeg startede, da jeg var 4. Havde så lidt breaks og sådan noget, og startede til noget taekwondo faktisk, fordi at det ville jeg bare prøve, men jeg kunne godt mærke, at jeg skulle nok bare holde mig til fodbolden. Så jeg startede sådan rigtigt, da jeg var 7 år cirka i Rosenhøj. Startede faktisk på tredje holdet der, og kørte så bare derfra og så til Borgeren. Og så sidder jeg og hører Rosenhøj, ja. Og så tænker jeg, fedt nok. Ja. Altså, kan du name drop nogle af de spillere, der ligesom også har været igennem der? Jamen, Daniel Akker har været der, og han har man hørt rigtig meget for. Han var også vores sponsor på trøjen faktisk, så den har man også hørt rigtig meget til, da man kom hertil også. Mm. Men der har været mange store navne igennem ude i Rosenhøj, så det klinger rigtig godt i Brøndby. Ja. Hvordan var det så at spille fodbold i Rosenhøj? Du fortæller om det her med, at du kæmpede dig så op for tredje holdet. Ja, altså jeg havde en kammerat, eller mange kammerater, der startede i Rosenhøjs første hold. Og så tænkte jeg, det vil jeg også prøve. Folk kendte mig så ikke rigtig sådan, så jeg startede på tredje holdet. Tror jeg nåede at spille der i 4 måneder cirka, og så kunne de godt se, at jeg skulle længere op. Så kom jeg så på anden holdet og spillede der i et års tid. Så kom der så en ny træner til klubben, der så med det samme hævde mig med op på første hold, og så gik det egentlig amok. Så fik jeg noget vokseværk, og benene begyndte at løbe hurtigere, og der kom mål, og så gik det egentlig bare stærkt. Har du altid spillet angriber? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har spillet noget kant, men angriberagtigt, og så har jeg spillet noget offensiv midt, men aldrig været sådan længere ned på banen end det. Men har du altid haft mål i støvlerne? Du siger, at det begyndte at komme der lige pludselig. Jamen, altså, jeg havde jo på andenholdet det i Rosenhøj, men jeg tænkte, altså, der er alligevel stor forskel på et andenhold i Rosenhøj, og så et førstehold, ikke? Men jeg var en meget lille gut, meget spinkel. Og så lige pludselig over en sommerferie, så gik det helt amok. Der kom en masse centimeter, og lige pludselig så kunne jeg løbe for samt det af mine medspillere og modspillere, og så fik jeg bare udnyttet den masse, og så gik det bare amok. Vi lavede en masse mål på det hold der, og så... Og hvor gammel er du på det her tidspunkt? Tror jeg er 11-12 år. Ja. Og hvornår begynder du så at tænke, okay, det kan faktisk godt være, at jeg har det, der skal til for at gå hele vejen i det her fodbold? Der går faktisk rigtig lang tid. Jeg bruger rigtig meget af min kraft og min tid på bare at nyde at spille fodbold i Rosenhøj. Og ikke tænke så meget over det. Jeg har slet ikke tænkt, at jeg skulle videre. Jeg har slet ikke haft den tanke. Jeg havde selvfølgelig hørt fra nogle trænere, fordi allerede som U13-spiller spillede jeg med U15. Og havde hørt, at der var nogen, der kiggede sådan noget, men det var slet ikke noget, jeg tænkte over. Og så fik jeg nogle tilbud og sådan noget, og så kom AB, og det blev så også min næste klub. Og der tænkte jeg faktisk heller ikke over det overhovedet. Det var også bare at nyde at spille fodbold og nyde at mødes med kammeraterne og spille.
Og så egentlig først, da jeg bliver hævet ind til samtale med ungdomsformand og min træner, hvor de så siger, at Brøndby havde henvendt sig. Det er egentlig først, da jeg ligesom går op for mig, okay, det kan faktisk godt blive til noget, det her. Er det, når man hører ordet Brøndby, eller navnet Brøndby til ting? Ja, altså det klinger af noget det stort, gjorde ikke? Det, altså, fordi jeg kan huske, jeg sad der med min træner, vi vidste ikke, hvad det handlede om med mig og min far, fordi vi var sådan, altså, vi var bare blevet hen til en møde og tænkte, altså, hvad kunne det være? Og så sagde han sådan, men det var en klub, og tænkte, hvad kunne det være? Og så sagde han så, at det var Brøndby, og det er jo altid rart at høre, ikke? Fordi jeg voksede op herude, og klubben har betydet meget for min familie. Altså, jeg har været med far og farmor på stadion faktisk som lille. Og far var stor Brøndby-fan, så det har altid betydet noget. Og derfor var det jo altid rart. Ja, fordi det var faktisk mit næste spørgsmål, fordi der er jo lidt sådan en Hvidovre-ting, at der er nogen i Hvidovre, ja, som virkelig ikke kan lide Brøndby, og så er der nogen i Hvidovre, som holder med Brøndby. Men du er så fra Brøndby-delen? Ja, jeg er nede fra den del, der godt kan lide Brøndby. Den rigtige vesternes del dernede. Så det har altid været, en kæmpe, kæmpe stor del af min familie faktisk. Mest min fars side, som altid er kommet og har købt Brøndby-tøj, julegave og alle de ting der, som de har gjort. Så derfor betød det også både for mig og for dem rigtig meget, da det kom, det her tilbud. Jeg var slet ikke i tvivl. Altså, jeg kan lige så tydeligt huske, at min mor, hun var sådan lige, altså, vi skal måske lige tjekke det igennem, og jeg var bare sådan på vej med bilen. Jeg er slet ikke i tvivl. Det skal være det. Så jeg havde allerede besluttet mig allerede på vej hjem for møde. Der var ikke så meget der. Det skulle være det. Så der var ikke noget med prøvetræning eller noget? Brøndby, de ville bare have dig, eller hvad? De ville bare have mig med det samme. Det var også det, der havde været nogle andre klubber, der ville have mig til prøvetræning, men der tænker jeg bare sådan, altså, hvis en klub virkelig vil have en, så tager de jo en-agtigt. Og så kom Brøndby bare og sagde, jamen, vi vil rigtig gerne have dig, og vi har allerede en træningskamp her om en måneds tid, og hvis du er frisk, så kan du være med der. Og der havde det bare sådan, altså, jeg kunne mærke, at klubben ville mig, og jeg ville gerne klubben, så jeg var slet ikke i tvivl. Altså, det var ikke noget prøvetræning, det var bare at køre sæsonen færdig i AB, og fik lavet de sidste mål der, og så startede jeg efter jul. Og hvornår starter du så i Brøndby? Hvor gammel er du, og hvilket hold er du starter op på? Det er efter et halvt år inde på U14, så jeg er 13 år på det tidspunkt, og kommer så ind på U14-holdet her efter nytår. Og hvad er det så for en klub, du kommer ind i? Hvor anderledes er det fra det, du har været prøvet før? Det var meget anderledes. Altså, jeg har altid været en lidt stille gut, især med sådan noget med nye ting. Så jeg kom ind til et hold, som havde det rigtig godt sammen. Altså, og jeg fik faktisk rigtig hurtigt sådan koblet mig ind på holdet, og fandt ud af, at man havde et rigtig godt sammenhold her. Det hjalp jo så også, at vi vandt alt det, der kom til. Men jeg kunne bare mærke, at de ture, vi havde til udlandet og sådan ting, det var så fedt. Og jeg fik nogle rigtig gode kammerater, og vi nød bare hinandens selskab ned i omklædningsrummet, og vi hyggede os ude på banen og havde det fedt. Og ja, det var bare en fornøjelse. Men er det et sted, du har udviklet dig meget på så? Fordi når jeg sidder og taler med dig her, så fornemmer jeg ikke en stille gut. Nej, det er det heller ikke. Altså, det er noget, jeg har haft rigtig meget fokus på med mange af mine trænere og med mig selv. Fordi at jeg har altid været en meget stille gut, der var den der, når man skulle fremlægge og sådan noget. Men altså, ja, det er bare kommet med årene, føler jeg. Altså, jeg føler også, det kommer lidt det der med, når man får noget selvtillid. Og det gjorde jeg jo, da jeg kom til klubben, fordi det gik så godt, som det gjorde. Og så har jeg bare fået en ro i det og bare slappet af og bare præsteret på banen, og så kommer det hele. Det skal heller ikke være nogen hemmelighed, at du har en historielærer, ja, som rigtig godt kan lide Brøndby, ja. Andreas. Ja. Jeg ved, han ser med. Ja, det gør han. Kan I tit godt lige starte de der, lige nu er det jo virtuel undervisning, men lige høre, hvordan det er gået. I snakker om, hvordan det er gået i weekenden. Jamen, jeg snakker rigtig tit med Andreas, min historielærer, om Brøndby. Og det er både mit eget hold, U19-holdet og Superligaen, det hele. Så der kan vi godt bruge de første 10 minutter og en time på lige at sidde og køre lidt Brøndby-snak. Og det kan godt være, at klassekammerater er lidt træt af det en gang, men det er jo ikke så mange af dem, der er så fodboldinteresseret, men det kan vi godt lide at snakke om. Men det giver ikke bedre karakterer? Nej, han må godt lige give nogle bedre karakterer. Nej, det er fint. Han giver nogle gode karakterer, så det er okay. Godt. Så starter du så i Brøndby, og hvordan er din udvikling så i Brøndby? Spiller du med det samme, eller hvordan er din udvikling ligesom fodboldmæssigt? Jeg kan huske, at det, der var et stort tema hjemme hos mig, det var det der med, okay, nu kommer vi til en endnu større klub, og hvordan sidder du med spilletiden? Men det var faktisk mest mine forældre, der havde sådan, for jeg havde ikke det der konkurrencegen endnu. Jeg havde bare sådan, jeg skulle ud og spille i en stor klub, og jeg glædede mig bare til at komme i gang. Og det gik egentlig rigtig hurtigt. Vi spillede en masse træningskamp jo der, i den der preseason-periode efter nytår. Og der fik jeg også lavet en masse mål, og fik hurtigt skabt nogle gode relationer til mine holdkammerater, og fik spillet en masse, og jeg tror også, inden vi lavede en helvedes masse mål der i det første halve år, der var så også gjort, at vi vandt U14-ligaen og sådan nogle ting. Så altså, det gik faktisk rigtig godt, og jeg spillede med det samme. Jeg skulle ikke rigtig
selvfølgelig skulle jeg kæmpe til det, men jeg havde ikke nogen udfordringer med spilletid til at starte med. Og så rykker du så op på U15 på et tidspunkt. Og hvad sker der så der? Der får vi jo en ny træner. Sune kommer til klubben. Og der kan jeg huske også, at... Sune Lærkedal. Ja, lige præcis. Og der var jeg også lidt presset, fordi at alle de andre, de startede en uge før mig. Fordi at, da jeg kommer til klubben, der har jeg allerede bestilt sommerferie. Så jeg skulle en uge senere tilbage til preseason end de andre. Og det var, havde jeg rimelig stramt med, for jeg ville gerne bare i gang og gerne vise mig frem. Så jeg havde en lidt turbulent start, men hurtigt fandt jeg det gamle tilbage fra 14 igen og fik lavet en masse mål også. Og, så det kørte egentlig også bare derudad, synes jeg. Så et tema for dig gennem din ungdomstid også, det har bare været mål? Ja, det har det egentlig. Altså, jeg har altid lavet mange mål. Det er egentlig været det, jeg har været bedst til. Det er bare at sparke den ind selvfølgelig, og så... Du er venstrebenet? Jeg er højrebenet. Du er højrebenet, men du sparker lige så godt med venstre så? Ej, lige så godt, men det har også været et kæmpe stort tema, fordi det har jeg brugt rigtig meget tid på også, fordi altså, det var ikke så godt, da jeg kom til klubben. Det gik jo hurtigt. Jeg kom fra Rosenøj, og så lige pludselig et halvt år senere var man i Brøndby, og der skal man jo styr på det. Så jeg har brugt rigtig meget tid på at træne det, og føler egentlig også, at det er blevet rigtig godt. Bare hvis man tager 7-0 kamp mod AGF i weekenden, så scorer du med højre, og så laver du to assist med venstre, og så sparker du også på et tidspunkt på mål med venstre, som så ender med at give en repost til Svartov. Jamen, det har da virket. Jamen, det har virket, og det er jo dejligt jo. Altså, jeg synes også, fordi jeg spiller den position, jeg gør, og det har altid været sådan, at forsvarsspilleren har vidst, at også kan han gå ind til dit højre ben, og nogle gange så smadrer han i kassen, men de ved, hvad jeg gør, ikke? Så derfor har jeg brugt meget tid på det der med også at kunne bruge venstre ben, og sådan, så at man har flere muligheder. Så det har givet på det. Og nu er du så anden års U17. Hvordan har du oplevet din U17-tid sådan generelt? I havde et lidt sværere år sidste år, end I har haft i år. I år har det været rigtig godt, men i starten synes jeg, at det var rigtig, rigtig hårdt. Fordi altså, vi kom jo op fra U15 og havde gjort det rigtig godt. Og så jeg fik en også rigtig meget spilletid som første års. Men det gik bare ikke så godt, som vi håbede på, tror jeg. Og jeg var jo vant til at aldrig have udfordringer, aldrig var bare smadret kasser ind på stribe. Og det er jo så noget, man til et punkt der som første års søn, hvor det lige pludselig ikke bare var mål hele tiden. Så det var hårdt, og der skulle kæmpes meget. Men jeg følte egentlig, at jeg kom meget godt igennem det. Fik lavet nogle kasser, og fik egentlig spillet rigtig fast som første år. Så jeg synes egentlig, det var en okay tid, men det er klart, her som anden år, der er det jo, altså, der er det jo gået helt amok for hele holdet. Altså, vi gør det rigtig godt i år. Altså, det gør vi. Jamen, hvad er det, der klikker for jer i år? Altså, fordi hvis du ser på mange af dine holdkammerater, så er de jo 0-5'er første års. Vi er jo et rigtig ungt hold, først og fremmest. Men det er der også, jeg synes, vi opfører os bare som et hold alle sammen. Jeg føler ikke, at det er sådan noget med grupperinger. Det var der så heller ikke sidste år, men jeg føler ikke, det er sådan noget med, at 0-5'er og 0-4'er sådan noget. Jeg føler alle sammen, vi har det godt sammen, og vi kan lave sjov med hinanden, og vi er bare hold, og vi har det godt sammen, har det sjovt ude på banen og træner hårdt og træner ordentligt. Og det er jo så bare givet på det på banen. Og så er det vigtigt også, at vi alle sammen vil hinanden det bedste. Altså, vi vil gøre hinanden gode. Altså, og det kan man også se, vi skruer en helvedes masse mål, og det bliver fordelt lidt ud på en masse spillere. Altså, vi er bare et hold, der gør det rigtig godt sammen. Altså, vi fungerer rigtig godt sammen. Ja, du har ikke noget mod at spille den på tværs, hvis der er en, der er mere fri, end du selv er. Nej, altså, det er jo sådan meget symptomatisk. Lige præcis, og sådan har mine oldkammerater også. Altså, vi alle sammen vil gøre det, der er bedst i forhold til, at vi laver mål. Ikke noget med sådan noget bare at sparke selv og sådan noget. Altså, det ser vi jo også i weekenden. Det er jo nogle nemme mål. Altså, det er jo bare sådan nogle, hvor de skal præges ind, fordi vi spiller hinanden gode. Ikke? Mm. Og kan I nå FCK? Det kan vi sagtens. Det håber jeg på. Nu er vi jo 7 point bag. Ja, jeg har hentet ret godt ind på dem her i foråret. Ja, og så har vi jo en kamp i hånden, og så er vi 4. Og så kan man sige, så har I også en indbyrdes. Ja, lige præcis. Og den sidste kamp, det er jo det, der... Så skal de bare tabe nogle flere point til os, eller ind også til den sidste kamp, og så, hvad hedder det, så kan vi lige smadre dem i sidste kamp, og så. Ja. Så burde det være. Hvis nu der sidder nogle fans derude, som desværre ikke har set så mange U17-kampe, så skal de skynde sig at komme ud og se, når så snart de må igen, fordi der er godt nok smæk på. Men hvis du skal beskrive dig selv og dine kompetencer, hvordan vil du så beskrive dig selv som angriber? Jamen, jeg er en hurtig og energisk spiller. Jeg laver mange mål, men vil også rigtig gerne spille mine holdkammerater op. Jeg har et godt blik for spillet, og så føler jeg egentlig, at mit presspil er også rigtig fint. Og så er jeg bare en holdspiller, jeg vil gerne vinde altid, jeg hader at tabe. Og så
elsker at leve af bare at lave mål. Det er simpelthen det bedste, jeg ved. Altså, jeg elsker følelsen af, at den går i nettet og spiller mine holdkammerater gode og sådan nogle ting. Så det er egentlig sådan mig som spiller. Hvad har det betydet for dig? Du har også været en del op med U19 i den her sæson, og har faktisk også skåret mål deroppe. Mm. Hvad betyder det for din udvikling? Det betyder rigtig meget. Der er lidt mere smæk på deroppe. Der bliver gået lidt mere til. Det er nogle store gutter, vi spiller imod, og spiller med til træning og sådan nogle ting. Så det betyder meget, at man får en masse modstand, når man er deroppe. Og det er klart, at man shiner jo ikke på samme måde overhovedet, som jeg har gjort på U17. Men jeg synes, det er fedt at komme derop og prøve det af og blive spillet op mod nogle rigtig gode spillere. Gør det også nemmere, når du skal rykke op til Det håber sommer, jeg på. Du kender dem? Ja, jeg håber på det. Jeg har jo haft fint med kampe på U19 og har også trænet en masse med, så det er svært at sige nu om, hvordan det bliver til den tid. Men jeg håber på og tror på, at det så bliver en lidt nemmere overgang til U19, nu hvor jeg har prøvet det af her. Og hvordan oplever I som spiller det her at spille i masterclass? Fordi der var en periode, hvor der var rigtig meget fokus på det her med, at de unge får ikke chancen i Brøndby, og er de overhovedet gode nok, dem der spiller i masterclass? Og hvordan oplevede du den periode så til der, hvor vi er nu, hvor døren ligesom er blevet sparket ind til Brøndby Stadion? Jamen det er rigtigt. Der var rigtig meget, lige da jeg kom til klubben, var der rigtig meget fokus på det der med ikke nogen unge talenter og udlændinge og alt det der. Men det er klart, det er jo dejligt at se sådan nogle som Joppe og Brugs og Frendrup og sådan nogle, de gør det rigtig godt, og Bjur. Det viser jo, at de har fokus på os, og man kan helt så mærke klubben, at der er fokus på os. Så der føler jeg egentlig masterclass, og Brøndby er et rigtig godt sted i forhold til unge spillere, fordi at der er altid hjælp at hente, og alle kender alle, og trænerne har fokus på os, og også Niels Frederiksen ud ser vores kampe. Altså, det er jo heller ikke alle klubber, der gør sådan nogle ting, så jeg føler, at der er rigtig god fokus på os deroppe fra. Kan man godt holde hovedet koldt, når man render rundt og spiller ude på bane 12, og så står chefen for Superliga-holdet lige pludselig derude? Jeg må faktisk indrømme, jeg vidste ikke, han var der før efter kampen. Men det er jo også noget, man lærer med årene. Men jeg kan også huske, da jeg kom til klubben, der havde jeg jo været vant til. Det bare lige var nogle for bedsteforældre, sådan noget, der var ude at kigge, hvor at når man spillede en U14 eller U15 kamp i Brøndby, der er jo sindssygt mange. Så det kan jeg også huske, det havde jeg meget fokus på, hvem der stod der og sådan nogle ting i starten, men det er også noget, man lærer, når man spiller her i flere år. Og nu talte vi lidt om før, hvad er du sådan en type angriber? Altså, hvilke spillere kigger du på og bliver inspireret? Jeg kigger rigtig meget på sådan en spiller som Mbappé. Og det gør egentlig også på grund af hans alder, og så bare fordi han smadrer bare igennem. Altså nu lavede han 2 kasser mod Bayern München her i sidste uge. Sådan noget. Jeg synes bare, han er en god spiller. Og så også det der med, at hans spidskompetencer er fart og lave mål. Og mine spidskompetencer også bare er at fart og så lave mål. Så jeg bruger rigtig meget tid på at kigge på ham og se, hvad han gør. Så vi kommer ikke til at se dig som sådan en stationær tankangriber? Nej, det kan godt være, at det kan komme på, men ja, for det meste så er min spidskompetence, og det jeg gør mest, det er at løbe dybt og lave mål. Men jeg kan også godt få den i fødderne, og jeg er også god til at få den og vende og spille mine holdkammerater gode. Men det er klart, jeg er en typen, der løber dybt og laver mål. Så tror jeg, at Niels han kunne lide, hvad han så. Ja. Fordi det er også nogle angriber, han godt kan lide op på Superliga-holdet. Men hvad er egentlig drømmen? Er det drømmen at komme til at spille Superliga for Brøndby? Jamen det er det, 100%. Min største drøm, det er først og fremmest bare at kunne leve af det, jeg elsker. Det er at spille fodbold. Så at kunne gå fuld tid på det og leve af at spille fodbold, det vil være ultimativt min drøm. Og så vil det være helt perfekt at gøre det i Brøndby. Fordi nu, det var dem, der troede på mig. Det var dem, der gav mig chancen helt tilbage i U14. Så hvis jeg kunne gå hele vejen op igennem der og give tilbage og blive en del af det deroppe, det kunne være fantastisk. Giver det mere tro på tingene, når man ser andre gøre det? Det synes jeg. Det var jo lidt svært at forestille sig det dengang, der slet ikke var nogen overhovedet, men det er klart, når man ser, at der kommer flere og flere spillere helt til for chancen, flere og flere spillere, der træner med helt ned på U19-holdet, så er det klart, at man tænker, selvfølgelig skal man være god og kunne noget specielt, men det giver en tro på, at det, man går og gør, det kan blive til noget. Og hvordan kommer du til at sikre, at du fortsætter din udvikling og vedligeholder målnæsen? Jamen, for mig er selvtillid rigtig vigtigt. Altså, så længe jeg tror på mig selv, om jeg føler, at jeg har nogle træner og holdkammerater, der tror på mig, så føler jeg nok, at det er godt, at det kan blive til noget. Fordi at, det, der også går så godt i øjeblikket, det er, at jeg kan mærke hele vejen rundt, at folk tror på mig, og folk støtter mig, og folk vil mig det bedste.
Og så længe folk vil det, så præsterer jeg også. Og jeg er sikker på, at hvis folk og mine forældre og min familie og mine venner, de bliver med at støtte mig, så skal jeg nok smide igennem og lave en masse mål. Fedt. Oscar, jeg tænker, at vi måske sidder over for en kommende Superliga-topscorer. Det vil jeg håbe på. Med fremtiden vise. Tak fordi du blev med her. Selv tak.